og så gør jeg sådan her, det vil sige, ja, fordi det kan låse, og jeg kan lige holde med tommen. Så det er egentlig teknikken i, og den skal man lige på, hvordan er det. Når jeg har den på ryggen, så giver jeg altid så meget her, slipper der, så jeg kan arbejde her. Og så åbner jeg altid, når jeg går væk fra ham, så åbner jeg hånden, så jeg, det er klart, han går med, hvis jeg hiver det. Og det er der ingen læring. Der er læring i, at være med. Så du starter egentlig bare med at bakke ind i mig, overtræde, ja, sådan der, overtræde, bare sidde der, og så bare kigge lige, og stå lige over. Der er ikke så meget at høre, fordi vi skal ikke, du har ikke tid til at være ude på klasserne, der skal han jo egentlig bare gøre ting. Så ro på, egentlig bare stå, stop lidt af, så tager du en gulv ud, og så smider du bare ned mellem den, der er en gulv. Skal man helst ramme, så de ikke skal rejse. Ja, det er med. Det skal man lige være god til, det der med. Og nogle hunde skal man tyre den ned, fordi de er så skide hurtige, de kan tage den i luften. Det er han ikke. Stopper der ikke af det her, så står der bare lige. Så er jeg her bare. Så tager du, fordi han er så god, som han er. Så tager du ham på ryggen eller hvad. Så har du den der hånd nede at arbejde. Det skal jeg. Man har altid kun én hånd på snoren. Den anden hånd, det er rettet. Det er simpelthen der, hvor vi holder på rettet. Det er den, vi har godbygger med, og den, vi laver de der forskellige ting. Den, der er den, du lige, som jeg godt vil se, at du gør i langsom gældende, det er, at du gør tre ting. Du åbner hånden her bag på ryggen. Du flytter foden, ikke lige, men bare i hvert fald væk fra ham. Sådan her. Har en godbygge herinde, en tommelfinger, og den tager du ind på maven. Og i det, du flytter det ben der, det andet ben. Og giver ham. Så langt. Og så flytter jeg mig lige, for ellers så bliver jeg gerne ressourcer for ham. Det har han jo gjort meget af mig, ikke? Så han går? Ja, så han går der, hvor han går nu, og han kommer til os. Det kan altså betale til at gå der. Han kan ikke få godbidder andre steder, end ved venstre lov. Nej. Det eneste, når vi bliver i god position, så er det eneste. Så skifter du tre tempi, det vil sige, du går almindeligt tempo, som du gør, så du normalt bare vil gå, og pludselig går du bare langsomt. Klikker ham. Det kan være, han skal